Josefine. Ved du hvad, mor skal lige fortælle dig noget? Hey, prøv at kigge på mig. Og mig? Det fik du lige tryk. Josefine. Nu når den er færdig. Ej. Josefine, prøv at kigge på mor. Ved du hvad? Ved du hvad du skal? Du skal være storesøster. Storesøster. Ja, ved du hvad det betyder? Storesøster. Storesøster, det betyder, at mor har en lille baby inde i maven. Hvad er det? Mor har en lille baby inde i maven, der ikke er ret stor nu. Den er 7,5 cm faktisk. Og så når den kommer ud, så bliver det enten en lille søster eller en lillebror til dig. Hallo, vil du gerne have en lille søster eller en lillebror? Jeg vil gerne have en lille søster. Du vil gerne have en Det lille kan være, søster. vi får det, Josefine. Okay. Nå, Er du glad for det? Ja. Så skal du til at være en stor pige. Men det var lang tid, inden den kommer ud af maven, ikke også? det var vist det.